Jeg vil vise dig, hvordan det er, man skal bruge de her bolde, som jeg har beskrevet i det første nyhedsbrev, du fik fra mig. Måske har du ikke lige prøvet at tænke, hvad var det for noget, hun beskrev der. Men det er en metode, jeg er rigtig glad for at bruge. Jeg har selv brugt den meget, og nu behøver jeg faktisk ikke bruge boldene mere. Nu nøjes jeg bare med at gøre det uden. Og det er sådan lidt fidusen i det, at man kan gøre det alle vegne, når man har brug for det. Og det er med dem, de skal ligge under fødderne, en under hver fod. Og nu skal jeg prøve at vise dig her på videoen. Bolden, den skal sådan ligge bag stortåen, bag den her trædepude, vi har her. Du har ligesom et hul ind her, bag stortåen, og bag de andre tæer. Her er ligesom trædepuden. Og her bagved, det her punkt, det kalder man faktisk jordforbindelsespunkt. Jeg håber, I kan få et lille indblik i, hvad det er. Og jeg lægger dem som sagt ned på gulvet. Og så ligger jeg en under hver fod. Og stiller mig på dem. Og det kan godt gøre ondt. Nogle gør det mere ondt end andre. Hvis det gør meget ondt, kan du eventuelt stille dig på et gulvtæppe først og lægge bolden derpå. Fordi så bliver det lidt blødere, men på den måde kan man justere lidt. For mig er det fint at stå her på gulvet. Og når jeg står her på dem, så kan jeg mærke, at mine skuldre, de falder sådan mere og mere ned. Det gør lidt ondt i fødderne at stå på dem. Men det gør faktisk også, at jeg ikke er i stand til at tænke alt muligt mærkeligt. Jeg står bare og har fokus ned i mine fødder. Og jeg kan mærke mine ben, nu rykker jeg lige lidt tættere på. Jeg kan mærke mine ben meget mere, end jeg kunne før. Sådan en bevægelse i mine ben. Ligesom der kommer energi i mine ben, men på en rar måde. Som en sagde en dag, da han prøvede det, at når jeg står her på dem her, så kan jeg jo tænke alle de der mærkelige tanker, jeg plejer at tænke. Så kan jeg egentlig kun stå og være mig og mærke mig selv. Og det er en måde at slippe det på. Vi snakker så meget om, at vi skal slippe de her tanker, men hvordan gør vi egentlig det? Og det er det her med at stå på boldene. Det kan være en måde at hjælpe dig til at slippe tankerne. Prøv det. Og de her bolde, som jeg bruger, dem kan du købe nede i Søsterne Grene. Så en pose med 10, så er der også en til, at hunden eller katten kommer til at spise en af dem. Nogle bruger dem til halskæde eller noget, men de er fantastiske til det her formål. Man kan også tage kastanje eller sten, men det kan godt blive lidt hårdt at stå på. Men der er nogen, der faktisk skal have dem, for ellers er det ikke hårdt nok, ellers kan de ikke mærke det. Og det her punkt, man ligesom aktiverer, det kalder man faktisk jordforbindelsespunktet. Og det at have en god jordforbindelse, mange kender udtrykket, og egentlig bare som noget vi siger, men det har faktisk en rigtig stor betydning. Fordi når vi har en god jordforbindelse, så hvis vi møder et menneske, der har en god jordforbindelse, så har vi en følelse af, ham eller hende kan jeg mærke, hvor jeg har hende af. Og så er vi faktisk trygge. Og det samme gælder os selv. At vi kan være trygge ved os selv, når vi ligesom kan mærke vores jordforbindelse, så er vi meget mere hjemme i os selv. Og de beslutninger, vi tager herfra, er meget mere os. Så er vi gå ud og mærke alle de andre, hvad de mener og synes, og hvad burde jeg gøre. Jeg er meget mere mig selv, og herfra kan jeg ligesom bedre mærke, hvad har jeg lyst til, og hvad har jeg lyst til at sige og gøre.